besked, inden vi lige skal slutte af. Og det er, hvad vi gør i tilfælde af brand. I nok kan mærke, at det er rimelig varmt herinde, ikke også? Så kan der godt gå ind i lortet, og hvad gør vi så? Så dur det ikke, vi alle sammen stormer mod udgangen, altså mod udgangen på en gang med ind i røven. Der er vi nødt til at have det system i det, og der løber vi simpelthen ud efter endet tal på mobiltelefonen. Så vi starter med nummer 00, og så 01, 02, 03, 04, 05, 06. Må vi spørge mig til det? Altså, står hun dernede og flagrer og siger, jeg har ikke nogen mobiltelefon. Altså, så hælder den til dig så. Tak fordi vi måtte... Jeg ruller i morgen om et, så står det klart. Snart er det sidste gang, jeg har dig. Og så vil slag mod hjertet, vil jeg. Den nye dag bliver trist og kold. Uden dig. Så kom op med nu.